Mogens Dahl er fra et hjem med klaver. Hans mor var sygeplejerske og et meget musikalsk menneske. Når hun satte sig ved klaveret, stod Mogens Dahl forrest i børneflokken og sang for. Og sammen med sine 5 søskende spillede han i brassband og optrådte rundt omkring i hjemegnen Thy i hele sin barndom. Det var altså ingen tilfældighed, at Mogens Dahl ville have en musikalsk uddannelse. I 1980 blev han uddannet fra Musikvidenskabeligt Institut ved Aarhus Universitet, og allerede i 1983 fik han sin dirigenteksamen fra Det Jyske Musikkonservatorium i Aarhus. Fra starten har Mogens Dahl været en igangsætter og pioner i det danske musikliv. I 1982 startede han Det Jyske Kammerkor, og han har siden været en vigtig medspiller i udviklingen af korlivet i hele Norden. Som så mange andre igangsættere er Mogens Dahl ikke sådan at få til at sidde stille. Så da muligheden for at skabe et koncerthus bød sig, stod idéerne allerede i kø. Og det gør de sådan set stadig. Derfor kan Mogens Dahl i dag byde velkommen til en koncertsal i en rivende udvikling. Her er højt profilerede koncerter, foredrag og fællessang, musikalske oplevelser for erhvervslivet og konferencer i kreative omgivelser, blot nogle af de oplevelser, som publikum kan nyde i de intime rammer. Mogens Dahl er desuden dirigent for det anmelderroste Mogens Dahl Kammerkor.